Det er vinterferie, og rundt om i landet er der flere tilbud til dem, som ikke er til sne og ski. I Odense kan man genopleve spil fra dengang Super Mario var firkantet, og det har folk i alle aldre benyttet sig af. For Brian Munksgaard er retrogaming noget helt særligt. Det er ligesom at komme tilbage til sit drengeværelse. I uge 7 inviterer Mediemuseet i Odense til retrospil. Gamere kan prøve kræfterne med blandt andet Nintendo 64 og Sega Mega Drive. Fordi jeg vil gerne vise mine børn, hvad det var, jeg legede med, dengang jeg var dreng. Der er en helt særlig grund til, at Brian Munksgaard i dag spiller retrospil. Ja, det giver det vækker nogle minder, og det er nok lidt det i den her teknologiske start, eller hvad man skal sige. Ja, det er mere det. Der er ikke noget som sådan i selve spillene, hvor man bare siger, hold op, det er bare fedt det her. Og det nostalgiske aspekt kan museumsdirektøren ikke genkende til. Retrogaming er jo sådan en nostalgisk tilbageblik på noget, som det jo faktisk ikke er særlig mange år siden, at det har været. Og det er jo selvfølgelig en måde måske at overkomme at den her udvikling går helt kolossalt hurtigt. Men børnene er også glade for de voksne spil. Det er lidt svært og lidt sjovt. Og der er særligt et spil, der er godt. Jeg kan bedst lide Sonic. Det er mit yndlingsspil. Hvorfor synes du, at Sonic er så godt? Det er fordi, han er så hurtig. Både voksne og børn har spillet på livet løs. Ja, det synes jeg, vi har hævnt helt mange besøgende, så det er i hvert fald et arrangement, vi er glade for at have her i vinterferien. Men spillene er ikke altid, som man husker dem. Du kan selv prøve kræfter med retrogaming på Mediemuseet i hele uge 7.